I naturskønne omgivelser på Djursland ligger Gammel Estrup Gartneri. Grundlagt af gartner Knud Dahl tilbage i 1986. Her er jorden specielt velegnet til produktion af grøntsager, da den er let og indeholder meget få sten. Siden starten har Gammel Estrup Gartneri koncentreret sig om produktion af specialgrøntsager, der kræver nænsom og manuel håndtering. Hvor bundtede gulerødder er blevet meget populære, fordi de har en sød og frisk smag. Vi har udvalgt de mest velegnede sorter og har stor erfaring med at høste gulerødderne lige netop på det tidspunkt, hvor de smager allerbedst. Høst, bundtning og pakning foregår samme dag, og vores manuelle håndtering gør, at de færdige bundter er i en klasse for sig. Gulerødder med top er blandt andet velegnet i salaten til det grillede kød på en varm sommeraften og smager fremragende kogte, stegte eller bagte i ovn. De er også velegnet som et let mellemmåltid eller en sund snack. Gammel Estrup Gartneri er en af de meget få danske producenter af forårsløg. Det skyldes, at forårsløg er vanskelig at dyrke og kræver meget manuel og nænsom håndtering. Forårsløg høstes fra maj og frem til oktober. Straks efter høsten transporteres løgene til pakkehallen, hvor de pilles, bundtes og pakkes manuelt. Et døgn efter høsten ligger forårsløgene ude i butikkerne, klar til at blive købt og ikke mindst anvendt som en sund og frisk ingrediens i salat. Små sprøde gulerødder er en særlig gulerodssort, der kan tåle at blive sået tæt. Det medfører, at den enkelte gulerod får sin karakteristiske lange og slanke form, og er samtidig særdeles saftig og sprød. Grøntsagens store sprødhed betyder, at den skal behandles med forsigtighed og omhu. Derfor sorteres og pakkes hver enkelt pose små, sprøde gulerødder i hånden, umiddelbart efter de er høstet. De små, sprøde gulerødder er tænkt som en sund, forfriskende snack, som ingrediens i salaten, som et supplement til madpakken eller som lækker garniture.